Jamen det er jo noget, der kan udfordre dig teknisk, men også menneskeligt. Langt de fleste, de vil starte i et kontrolrum på et kraftværk. Det er jo kraftværkssektoren, jeg er i. Og så efterhånden vil de specialisere sig inden for nogle områder, måske gribe chancen til at få en anden stilling internt i Ørsted. Og på den måde kan man komme vidt omkring. Det kan både føre til specialistvejen, hvor man bliver rigtig god til snævert område, eller til ledelsesvejen, hvad man lige har flere for eller ønsker. Det er et firma, som forsøger at være med på udviklingen og gerne vil være forrest med de ting, de nu har sat i kikkerten, at de vil fokusere på. Det er jo grøn energi og grøn omstilling. Og som tekniker, så er det jo spændende at se, hvad man troede, der var rigtigt for 30 år siden. Det kan lige pludselig blive forandret til noget bedre.